Ja, rigtig hjertelig velkommen til TV Frihed. Det skal handle om i dag her, det er jo mink, og vi har samlet et spændende panel, håber jeg, vi synes, med forskellige folk, der har forståelse for og indsigt i minkerhvervet. Og bare lige sådan kort, vi har jo Per Larsen, som er medlem af Folketinget for Konservativ. Bente Dahl, der har lige har været inde i Folketinget med en sag, der går på at stille Mette Frederiksen for en rigsret, og har været medstifter for det. Og så har vi to minkfarmer, Dian og Jesper, som jo er dem, det jo egentlig handler om. Og ja, det skal handle om i dag, det er at få en status på, hvor står vi henne rent praktisk, men også måske etisk og politisk på minksagen i dag. Men først lige, Per Larsen, du har jo været meget engageret i diskussionen omkring mink. Skud for hoften, hvor står vi henne i dag? Hvad er status på hele mink? Altså man kan nærmest kalde processen, ikke? Jamen, det kommer an på, hvor man starter. Altså, jeg synes jo stadigvæk, at altså, det er jo en skandale, at man er kommet dertil, at man simpelthen nedlagde et helt erhverv. Vi også kunne se, at det er jo ikke gratis. Det koster de der 19 milliarder. Og i sådan en situation, så skal minkfarmen selvfølgelig også kompenseres, sådan så det er ret og rimeligt. Så fair nok med det. Men jo stadigvæk en skandale, at man udrydder et helt erhverv på så løst et grundlag, som det foregik på. Og også har haft som mål, sådan ser det i hvert fald ud, at mink bare skulle fjernes fra jordens overflade. Vi har jo haft den tilgang til det, at vi synes jo godt om mink. Altså, der var jo 6.000 arbejdspladser, der var store valutaindtægter, og minkbranchen har sådan set genereret en masse til vores allesammens velfærd igennem mange år. Og det kommer vi jo til at mangle fremadrettet. Så man kan så sige, 19 milliarder, som vi skal... Det er jo trods alt mange penge. Altså... Når man tænker på, hvor mange supersygehus man kunne få for 19 milliarder, ikke også? Altså, det er helt svimlende vanvittigt stort beløb. Og så den valutaindtjening, der misser fremadrettet, det synes jeg simpelthen er forfærdeligt. Og sådan som vi står lige nu, så dem, som har lyst til at have minkproduktion fremadrettet, de bliver i hvert fald tilbudt nogle meget svære kår, fordi at der er jo ingen sikkerhed for, om man kan få lov til at have mink fremadrettet. Men nu har vi sådan lige haft et møde her for nyligt, hvor man jo diskuterede det, og der er sådan, som jeg ser det, lagt op til, at der heller ikke skal være mink i Danmark i 22. Og det vil så sige, så kører man jo sådan set en form for en udmattelsesstrategi i forhold til dem, som kunne have lyst til at starte op med minkproduktion. Og det synes jeg er en dårlig udvikling. Så samlet set, så står man et dårligt sted. Dårligt sted. Okay. Bente, ja. Du har jo været vitterlig, tak Per. Du har virkelig været meget engageret ud fra et folkeligt perspektiv omkring minksagen. Ja. Prøv at fortælle siger noget om dit engagement. Hvorfor var det, du lavede den her rigsretssag mod Mette Frederiksen? Jamen, det var jo fordi, at jeg synes jo, at minkavlen, de blev behandlet rigtig, rigtig dårligt. At de fik ikke skyggen af chancen for at være med i det her forløb. Man kan jo sige, at de kunne have gjort, ligesom når der var mund- og klovsyge, lige stikke fingrene i jorden og isolere sig. Og så man kunne få nogle forskere og nogle specialister til at kigge på sagen. Men det kom jo slet af på tale, så det var jo bare ren udryddelse lige fra det blev vedtaget af Mette Frederiksen. Og det synes jeg, der var i orden. Så det, altså, hvad er det noget... Er det forkert simpelthen? Ja, det er simpelthen. Det er lige en retsfølelse, ja. Eller hvad er det? Ja, altså, det er, at uanset hvad man gavlen de selv sagde, så der blev lyttet til dem overhovedet. Altså, det var jo bare... Ja, det var sådan, det skulle være. Og det blev sådan. Ja, så har vi jo to minkfarmer her, Jesper og Dian. Er der nogen af jer, der har lyst til at ligesom at melde ind på, hvor står I i dag? Altså, nu er det jo efterhånden et stykke tid siden, at hele den her proces gik i gang. Hvad er nogen af jer, der har lyst til at fortælle? Hvad er status? Jamen, status er jo også det, at vi pt. Er ved at gå og ringe og gøre farmen. Og det er, fordi vi har aldrig haft syge mink. Man blev tvunget til at afleve alligevel, fordi vi var inden for de 7,8 km zone, som der blev. Og ja, så går vi rent gør den, og har lidt løs arbejde ved siden af. Og så går vi og venter på, at de skal gøre den her sag op, om der bliver noget erstatning til os, som vi håber på. Men vi vil jo også gerne i gang med mink igen. Men det bliver jo svært, som Per siger, når de kører en udmeldelsesstrategi på os. Men det, der er sådan... undskyld. Det, der for os er det værste, det er sådan set, at vi følte det lidt som et overgreb dengang. Fordi dengang det startede det hele,
der tog man det lidt med ro, og man så lige tiden anden, og lige pludselig så gik det bare stærkt, og vi blev jo tro med, at det var os, der sådan set skabte det nye Wuhan, og dermed var til fare for hele folkesundheden, ikke bare i Danmark eller i Nordjylland, men i hele verden. Og have den liggende på sin skulder, samtidig med, at politi med skarpladte pistoler og militærfolk i uniform kommer rendende, plus det, man har en embedsmand, der sidder og holder vagt på mig, du laver i løbet af en dag, og tjekker alt, hvad du laver, det føles virkelig svært. Og så når man sådan set bagefter kunne se, ah, kloster 5 var måske slet ikke så farligt, som man troede, og der slet ikke i det omfang, som man havde meldt ud. Den var jo uddød, da man sådan set aflivede mængden. Så havde man nu lige klappet hesten, stået fingrene i jorden, og lige trukket vejret, så havde man haft minkavl i dag, og man havde sparet 19 milliarder, og dermed kunne have brugt penge bedre. Så det er en følelse, du har, kan man sige. Altså, hvordan, altså, føler du svigtet? Jeg føler mig meget svigtet. Jeg føler mig totalt overrumplet af systemet. Altså, de trumper bare hen over os, og vi spræller med både arme og ben for at prøve at fortælle, at jamen, der må være muligheder. Vi må kan beholde et avlsdyr, vi må kan lave noget. Selvfølgelig skulle de syge dyr slås ned, men derfor kunne man godt have gjort nogle ting, i hvert fald have lyttet til os erhverv og til visse politikere. Men dagsordenen var sat, og der var måske en skule agenda i. Men, så derfor føler man lidt, og det er svært at tage det hele seriøst, når man sådan bagefter ser, at det var måske bare at skyde gråspurve med kanoner. Og man prøver jo ikke på at finde nogle andre løsninger. Altså, man kunne jo have vaccineret de mink, der var tilbage, ikke også? Altså, hvis nu man havde bevaret avlsdyrene og havde fået dem vaccineret, så havde man jo ikke haft noget problem, ikke? Altså, den løsning, den eftersøgte man slet ikke. Man konsulterede jo heller ikke dyrlægerne. Altså, der var jo ikke en eneste dyrlæge ind over i forhold til, hvordan det her det skulle håndteres. Det er trods alt dyrlægerne, der har indsigt i, kan man så sige, hele den der veterinære side af sagen. Det gjorde man heller ikke, vel? Altså, man traf bare den der beslutning, og sådan skulle det være, og det stod ikke til diskussion. Og da det så kom frem, at det her det er uden lovhjemmel, der er simpelthen ikke lov til det, så fortsatte man bare. Dybt, dybt kritisabelt, og jeg synes jo, det må være en skærpende omstændighed, når man som minister fortsætter med at begå ulovligheder. Ja. Mm-hmm. Vores organisation, den kæmpede også helt vildt, både der og nat, for ligesom at finde nogle løsninger på det her, ikke også? Men der var jo ingen, der var lydhørt over noget som helst. Mm. For der var jo mange løsningsforslag op omkring det her med de mink her, og vi kan sige, sydpå har man jo ingen sygdom. Mm. Altså, hvorfor slår man de mink ihjel? Mm. Altså, vi har jo kæmpe muligheder. Det er jo fint nok heroppe også, hvor vi kan sige, vi havde de zoner inden for 7,8 km. Det synes jeg, det er fint, at dengang vi vidste ikke, om det var farligt eller det ikke var farligt, at vi fik dem slået hen. Mm. Men vi har masser af muligheder for at bevare nogle mink her i Danmark, så vi kunne have fortsat uden sygdom. Mm. Altså, det er en følelse af uretfærdighed, ikke? Ja. Altså, og jeg synes jo måske, at det ikke bare er en følelse af uretfærdighed for jer som minkavlere, men jo også sådan for samfundets system, ikke, som sådan, ikke? Vi som borgere, nu er jeg jo journalist, men jeg er også borger i det her samfund. Jeg vil gerne have den tro på, at de ting, der sker i systemet, er rimelig retfærdigt, og vi kan stole på det, ikke? Og er det ikke også lidt det, der er på spil, ikke? Altså vores tro på, at systemet er i orden? Jo, men jeg synes jo også lidt det her. Vi blev pålagt at slå os mink i hele 3 uger, så kunne vi have pelset os mink. Vi kunne have sparet hele samfundet for 5-10 milliarder, afhængig af, hvad prisen er på de mink her. Dem kunne vi have sparet, uanset om man ville have slået sin mink i hjel her i Danmark, kan det vi ikke vil. Det er jo 3 uger, vi snakker om. Så det er jo helt sindssygt, at man bare vælger at slå alle mink i hjel på det grundlag. Plus det, at dengang, at man aflever minken, var man jo egentlig langt hen over sygdom, for sygdomsforløbet i en minkfarm var jo sådan omkring en 8-10 dage. Og det var over dengang, så minken vi reelt slog ihjel, var immune. Men de skulle slås ned hurtigt, i stedet for at have ventet og have taget indtægten på den, så vælger man så at grave den ned i Karup med forurening til, måske, det ved vi ikke, og så grave den op igen, nu igen, ikke? At det hele det er så komisk, som det kan være. Altså, man føler godt nok, at er der overhovedet ikke en voksen til stede, som der så tit blev sagt. Jeg synes det også lidt, der vil give at slå os mink i hel. Hvis der er en mink, der er faldt på jorden, så er man træt af det, fordi den er blevet beskidt herinde. Så kører man og tipper dem ud på sin minksplads, ikke også? De dækker herude rådene, vi kunne ikke komme af med os mink. Det var helt uanstændigt dengang, da det stod på der. Vi har mink, det står i 14 der.
Vores naboer, han, det er ikke fordi vi har naboer, der er tæt på de 100 meter væk, den er tættest på. Det lugtede han jo dem, og det var totalt ulækkert. Ja. Om der er ingen tvivl om, myndigheden har slet ikke haft nogen som helst fornemmelse for, hvor stor den opgave den var. Altså, det var fuldstændig, det kunne man se altså, på den måde, det foregik, ikke også? Ja. Altså, at det hele det skulle foregå på så ganske kort tid. Ja. Frem for, som du siger, at man har lige taget en lille smule med ro, så sagt, jamen, vi er lige foran pelsningssæson. Det er trods alt alle pelsdyrene, der så skal, og så vil der dybest set kun være avlsdyrene tilbage, når nu er pelsningssæsonen der forbi. Det vil sige, at man har bragt bestanden ned til, jeg ved ikke, om det er en 2 eller 3 millioner mink eller sådan. Og så samtidig, så var de jo også væk, dem der var inden for 7,8 km zoner, der er i hvert fald rigtig mange af dem. Så bestanden ville jo helt naturligt være kommet ned på et meget beskedent antal i forhold til de 17 millioner, som når der var allerflest. Ja, ja. Men det gjorde man ikke, og man, der var jo ingen, det var jo en mærkelig proces, altså også fordi man konsulterer jo ingen andre partier. Jeg ved ikke, om Mette Frederiksen, hun måske havde en snak med hendes forståelsespartier. Men vi andre, vi blev jo ikke involveret i det. I vidste ikke noget? Ingenting overhovedet. Altså det kom jo, vi så det jo på pressemødet der. Vi blev godt nok indkaldt en halv time før. Men det var bare som information, altså i forhold til, der var ikke noget, der var ingen dialog med os. Og det synes jeg jo, altså i betragtning af, at man fører 19 milliarder af, ikke også, og udslætter det helt erhverv. Man burde vel lige have taget en snak bredt i Folketinget, og sagt, hvordan det er, at vi lige løser den her situation, vi nu er kommet i. Det var ligesom om, at alt dialog, det var bare fuldstændig væk. Der skulle ikke snakkes om noget som helst. Det skulle bare køres igennem. Så lokkede man jo jer med tempobonus, så det kunne komme til at ske så hurtigt som overhovedet muligt. Og det er klart, at når det var trods alt også et anseligt beløb, man kunne tjene der ved at sørge for at få minkene ombragt så hurtigt som overhovedet muligt. Så det var en mærkelig proces. Det var, og specielt når man så ser, fordi der var jo allerede tvivl om grundlaget, som Statens Serum Institut de ligesom har lagt frem der. Der var altså på Københavns Universitet, der trak man bare på smilebånd, og så sagde man, det der, det er jo ikke, der sker mutationer hele tiden. Altså, det er vi jo langt på den anden side af, den risikovurdering der. Og nu kom der så her i forgårs jo den der, et review faktisk af den der SSI-rapport. Og den kan jeg jo se, at der er masser af biologer derude, så siger, jamen det er grinagtigt, og det er slet ikke, der var ikke den risiko på det tidspunkt, og det er nu blevet bekræftet. At det har været en overilet handling, man har taget på et forløst grundlag. Som der var en, der sagde, jamen altså, man på sådan en begrænset, en meget begrænset risikovurdering, der træffer man vel ikke så stor en beslutning. Altså, man kunne jo godt lige stikke fingrene i jorden, og så trække ved at se. Man synes jo, man skulle have haft det faglige ind over, at der blev skrevet brev fra dyrlægeorganisationerne og sendt ind, man læste dem ikke. Dansk Pelsdyravlerforening eller Copenhagen før havde indspillet med masser af muligheder, og man kørte det bare igennem politisk. Mm. Jamen han er også bare nedpelset, altså beholdt sin avlsdyr, så kunne man sige, det har måske taget for vores vedkommende, der kunne vi have slået alders mængde ihjel de sidste mængde på en dag. Ja. Hvis man har fundet ud af, det ikke har fungeret ved at have de avlsdyr, så det tager en dag eller to dage max på alle mængdefarm. Ja. Så har alle dyr været væk, hvis det var det, der har været problemet bagefter. Bente, hvordan oplever du den folkelige stemning omkring det her? Du er sådan en, hvad skal man sige, der har fingre nede i jorden, ikke, og har en fornemmelse for, borgerne tænker. Jamen, jeg synes, at derhånden, så er stemningen den, at specielt på venstrefløjen, at det kan godt være, at minkavl nok ikke er så pæn, men det er sandelig heller pæn at bruge grundloven. Og det er altså københavnere, der udtaler det, at det er slet ikke i orden, det her. Og jeg synes også, grundloven simpelthen? Ja, det er grundloven, det handler om. Altså den bryder man af, uanset hvad. Altså det er længere end er. Så der synes jeg der nok, at... men altså, der er jo stadigvæk dem, som synes, det er... Bente, prøv at høre. Du skal lige have lov at fortælle, hvad der skete, da du kom ind til Folketinget. Ved den sidste. Ja. Nu var du på fjernsyn, ikke? Så du var jo inde, efter du havde lavet den her... Ja, det var til første behandlingen. Ja, altså til borger, ja. Du har lavet det her forslag. Og så var I inde der og holde en lille præsentation af det. Ja. Og hvad der skete? Nå, til UFO med... Ja, der hvor I rejste op på det. Nå, jamen, der var jo, at der var nogen, der rejste op og sang efter første behandlingen. Så stod der lige pludselig 25 politibetjente op ved os. Hvad var I sang? Det kan jo være... Altid fredag, når I var, ja. Og jeg så i fjernsynet. Ja.
Og vi blev simpelthen, som, jamen, altså, det var ligesom om, at vi var nogle store forbrydere, der vi gik så bare lige så stille ned af igen, og så de kom så rendende op, alle politimænd, så sagde de, ja. Og faren var der jo over. Ja, det var voldsomt. Bare fordi, at man lige sang en lille sang, og sådan. Men altså, vi har mange sjove oplevelser derindfra, så det spændende. Men det er så, det er så sådan for, Folketinget, ja, Folketingets retningslinje i forhold til kutumen der. Det er. Ja. Men stadigvæk det her med, det viser i hvert fald noget folkeligt, hvad skal man sige, engagement i det her. Ja. Et stort engagement, fordi man kan så sige, at også at jeres forslag, det er jo samlet så mange underskrifter lige i løbet af ganske kort tid. Det synes jeg der er imponerende. Ja, det siger noget om engagement. Ja. At det der med grundloven og lovhjelm til minke, det der. Det blev jo også kendt som minkavler, at der måske ikke var lovhjelm der, hvor vi så prøvede på lige at holde lidt igen. Men stadigvæk i frygt for folkesundheden, der var vi for øren toget fuld af. Jamen, det vi så blev mødt med, det var jo så embedsmænd, der kom ud og sagde, jamen, I kan lige så godt gøre, hvis ikke I gør, så kommer de og gør. Og de der skrækkelige billeder, vi har set af gule rummænd, der kommer og aflever mink på mærkelig vis. Det har jeg lovet min kone og mine børn, at det kom ikke til at ske på os ejendom. Derfor gik vi sådan set videre, uden at gå i strejke, i panik for, at der skulle komme nogen og ja, svine med os dyr, hvis man kan sige sådan det. Derfor gik vi med på, uden at vi syntes, det var rigtigt. Men det var frygten for, egentlig, det værste, der kunne ske, at de kom uden lovhjelm og invadere ejendommen. Det er jo også som når politiet de ringer, altså, ja. og man kan se, at de er på vej, ikke også myndighederne. Ja. Altså, det er ganske voldsomt, altså, det, fordi man er jo ikke forbryder, vel? Altså, man har ikke. Dagen efter vi var færdige med at aflive, kom der, det var en søndag faktisk, kom der to militærfolk, der var, jeg tror, de var nede fra Karup, altså, de har haft en lang køretur, og skulle ud og se, hvordan det gik. Og konen og mig, vi stod ude i laden og snakkede om sageren, og børnene var inde i huset, og lige så holdt det her militærbil, og søn på 7 år kom faren til, far, er der krig nu? Altså, det er sådan lidt den måde, vi oplevede det på, at vi kunne så berolige ham med, at det gik nok ikke så galt. Jeg synes, at vores retsstat er noget fint. Ikke? Mm. Altså, vores lov og ret er noget, der skal beskytte de svage. Det er jo det, der er ideen med det her lov og ret. Ikke? Og det er også derfor, jeg måske som filosof, ud fra det perspektiv, har det sådan med det, at hvis først loven bliver brugt til at begå overgreb mod svage, så gør man det modsatte af det, som loven egentlig er lavet til. Ikke? Og det er også derfor, det er så væsentligt, at den her sag også på en måde får en afslutning, der gør, at man kan få tro på, at loven og retten har en væsentlig funktion i vores samfund, som noget, der beskytter de svage, ikke? Og ikke omvendt. Og det er derfor, jeg synes, den her sag er vigtig. Ikke? Fordi når man sådan bruger magtapparatet til at undertrykke folk, som ikke af forbrydere, så gør man noget, synes jeg, med retssystemet, som de ikke er designet til. Det er designet til at passe på dem, der ikke har det. Nemt, ikke? Mm-hmm. Det er det, der er ideen med det. Mm-hmm. Så. Derfor virker det også forkert, hvis man kører igennem noget uden lovhjelm, og så prøver på retfærdighed gøre det ved at skabe frygt. Mm. Det er en forkert vej at gå i et retssamfund også. At vi skal ikke undertrykke en befolkning, og noget af det værste, det er at skabe frygt, det giver uro bagefter. Ja, og det føles også dårligt. Man bliver jo psykisk mærket af det, ikke? Ja. Det er jo ligesom, hvis man har været i krig, og veteraner kan jo fortælle om det her, men når man har været i krig, man har de her PTSD, det er det samme, I oplever for så vidt, ikke? Når I har været igennem sådan en kedelig oplevelse, så får man jo psykologiske problemer. Det sker ved overgreb, ikke? Det er det, der sker, når man får udsat militæret, ikke? Så får det folk det dårligt, altså. Så undskyld, Jesper, du tænker. Ja, jamen det er også bare, vi aflever jo også vores mink af frygt for, at hvis det var så farligt det her, så skulle vi ikke have vores mink. Det snakker heller mig også om, at vi skal have de mink slået ihjel her. Fordi hvis det er så farligt det her, og det blev det jo lagt ud som om, og se i fjernsynet, ikke også, at man møder op med politi, fordi man ikke lige vil slå sin mink ihjel, så tænker jeg, det her det er farligt. Det skal vi jo ikke risikere, og det var det heller ikke. Vi havde også en periode, hvor vi faktisk ikke havde ret mange venner lige, på grund af, at der var ikke nogen, der havde lyst til at komme her, fordi corona, det var sat med farligere, når man havde mink. Og hvad skete der så? Ikke også? Og vi havde ikke lyst til at komme nogen steder, fordi vi skulle ikke smitte andre med det her, hvis det var så farligt. Og det var troen jo lidt på det dengang, heller. Jeg ved ikke, om min tro var på det, men vi var da bange for det.
at det skulle udvikle sig. Så derfor slog vi der også mink ihjel. Og så satte man lige ekstra trumf på, ved at sige, vi er simpelthen nødt til at lukke 7 nordjyske kommuner også, fordi det er simpelthen så farligt, det her. Altså, så folk må ikke nå til at bevæge sig frit, vel? Altså, det er jo fuldstændig... Heldigvis, så var det så tyndt, så at der gik kun 2 uger, så kan man godt se, at det her det er simpelthen for groft. Så vi i og med, at kloster 5 den ikke var set de sidste efterhånden 9 uger, tror jeg det var på det tidspunkt, ikke også? Altså, var jeg uddøde. Vi kan også efterfølgende konstatere, at alle de der minkvarianter, som der har været, de er uddøde, fordi de simpelthen er nogle svagere virus. Og når de har været igennem en minkfarm, så bliver den simpelthen svagere. Så det er et spørgsmål, om ikke det måske har været en fordel, vi har haft minkene. Fordi at man så simpelthen, de mutationer, der så ville have været, de ville have været mere svage, og måske have gjort folk mindre syge, og så kunne vi på den måde måske have opbygget en større immunitet, men det er ikke nemt at vide. Men det var bare voldsomt det der med, at man så siger, nu skal I skal slå alle minkene ihjel, også avlsdyrene, og vi lukker 7 kommuner i Nordjylland, fordi det er simpelthen så farligt det her. Og så gik det trods alt kun 2 uger, så var man nødt til at ophæve den der igen, fordi det var for tyndt. Ja, og pludselig at man kørte dem så fra Nordjylland til Karup og gravede dem ned i hul, altså ja. det virker helt hen i vejret, ikke? Altså, men der er slet ingen logik i det. Kan vi, man kan sige, det her leder jo hen imod en eller anden form for løsning forhåbentlig. Og det, der sker lige nu, det er jo, at der er en rigsretssag på vej måske. Mm. Og der har du jo faktisk noget indsigt, Per, i hvor står vi hen med det? Hvad er ligesom status der? Måske kunne du fortælle lidt om status? Ja, der er jo nedsat den her granskningskommission, som det så hedder. Og der sidder jo altså en dommer for bordenden, ikke også? Og de skal jo prøve på at blotlægge den her sag og finde ud af, hvad var det, der foregik? Hvad var det for noget information, man havde? Og så få lavet en eller anden form for anklageskrift, går jeg ud fra, at man kommer frem til, fordi det er jo så indlysende, altså allerede i oktober måned, nu vi taler jo om, at det her pressemøde, det var den 4. november, allerede i oktober, der blev ministerne jo informeret, de fik i hvert fald et billede af, hvor det står klart og tydeligt, at der er ikke lovhjemmel til at aflive alle mink i Danmark. Og det var sådan set lidt åbenlyst for os alle sammen, ikke også, fordi man har udpeget de der zoner, der kunne man så ligesom så sige i forhold til den lovgivning, der var, når der er husdyrsygdomme, så kunne man så bruge den. Men hele landets mink, det kunne man altså ikke slå ned med det lovhjemmel, der var. Så når man ved det i oktober, så træffer man en beslutning den 2. 3. november og siger det på pressemødet som en klokkeklar ordre, der ikke stod til at misforstå. Altså man legnede det op med hele musikken der på det der pressemøde der, ikke også? Altså man har politiet med og forskellige ministre, og Mette Frederiksen, hun siger, at det står ikke, altså det er ikke til diskussion, mængdene, de skal væk, også avlsdyrene. Så det var jo ret voldsomt, og derfor kan man så sige, det virker som et overgreb, det stod ikke til at misforstå overhovedet. Og så når man så den 8. kommer frem til den, eller måske endda lidt før, at det her, der er ikke lovhjemmel til det, det bliver, altså, Mogens Jensen, der var en fødevareminister, ringede jo til mig der på søndag. Så vi vil gerne have, hvis I vil hjælpe med at lave et lovgrundlag, og det skal gerne være en hastelov, så vi skal have 2/3 flertal i Folketinget for det. Så der har vi brug for jeres stemmer også. Når man så fortsætter med at have politiet ude på gårdene, med Fødevarestyrelsen og Beredskabsstyrelsen og hæren, altså, det er jo helt fuldstændig surrealistisk og totalt vanvittigt, at man på den måde presser minkavlerne til at blive ved med at aflive deres mink, når ikke der er lovhjemmel for det. Men I kunne jo ikke gøre andet. Altså, det stod jo slet ikke til diskussion, og når man har politiet i røret, og man har myndigheden ude, det er jo helt vanvittigt. Jeg havde ikke fantasi til at forestille mig, at det kunne foregå i Danmark. Men sådan rent praktisk, altså sådan en granskningskommission, vil den kunne føre til en rigsretssag? Eller hvad er ligesom målet med den? Eller hvad foregår? Ja, det er jo klart, altså, fordi Bentes borgerforslag, det er jo sådan et meget konkret forslag om, at der skal simpelthen nedsættes en rigsret. Men altså, rigsretten skal jo ligesom have et anklageskrift, hvis man kan sige det sådan, som hvis man forestiller sig en almindelig retssag. Så det handler jo om, at granskningskommissionen, de skal ligesom afdække, hvem vidste hvad. Så de skal jo afhøre i hvert fald en god håndfuld minister, og også de embedsmænd, som har haft med det at gøre. Og så har fundet ud af, hvordan er det her, det hænger sammen, og hvem er det, der har ansvaret, hvem har siddet for bordenden, hvem er det, der har truffet beslutningen, når det kommer til stykket. Og hvem har forsømt sig. Fordi at der er jo begået masser af ting. Altså, politiet havde jo ikke lovhjemmel til det, de gjorde. Og beslutningen var der ikke lovhjemmel til. Og sådan kan man jo så tage flere og flere forskellige elementer, og så sige, det var jo... Altså, Trine Bramsen, forsvarsminister, hun har jo også gentagne gange sagt, at hæren var ikke med til at aflive mink. Det viser sig så, det var de. Altså, og igen helt uden lovhjemmel, ikke også? Altså,
Så når at granskningskommissionen bliver færdig inden årets udgang, så skal de jo komme med en konklusion på, om der er grundlag for at rejse en rigsretssag. Okay, det er simpelthen formålet, ja. Og det kan ikke forestille mig andet, at det, ja, for mig der ser det ud til at være åbenlyst. Altså alt andet, man kan tage Tamilsag og barnebrudssag og sådan noget, men det her, det slår jo alt. Lovbrud med skærpende omstændigheder, når man bliver bekendt med, at det her, du er i gang med, det er ulovligt, at man så bare fortsætter. Jeg synes ikke, der er så meget at diskutere. Det er spørgsmål om retfærdighed, ikke? Så som minkavler vil vi også gerne have frem i lyset. Altså, nu er anden generation i min familie, der har minkavler, og det har været minkavler i 60 år. Så vil vi bare gerne have hver en sten vendt, sådan at der bliver retfærdighed, så vi kan få os følelse af, at retssamfundet det virker tilbage. Så om der så skal være en rigsretssag eller ej, det bliver så Folketinget efter Grænsekommissionen, der skal vedtage det. Men som minkavler synes vi, og som borgere i det hele taget, kan man nu forvente hver en sten og få set, hvad var ret rimelig, hvad var lov, og hvad var ikke lov til. Altså, det synes jeg, man skylder hele den sag her. Ja. Det synes jeg var et smukt sidste ord. Tak for, at I gerne vil komme. Hvis I brænder ind noget til sidst, så er det nu. Men så synes jeg, at jeg har forsøgt i hvert fald at diskutere det etiske omkring det moralske, ikke? Og givet jer retfærdighed, for så vidt, ikke? Og det her er måske en lille ting i den proces. Ja. Tak for, at du var med. Ja, vel.